skriv en sang, indspil den, og så send den ind til os. Det kan du gøre på god@tv2.dk. Eller hvis du er faldet over en politisk slagsang derude, måske på internettet, så kan du også lige give os et godt tip omkring det. Kan vi lige tage omkvædet til sidst? Ja. Dit land. Ej, vi synger dårligt, mand. Godmorgen. Vi bliver bombarderet med dem hver dag, og vi elsker at have dem. Men alligevel så får de os til at købe alt muligt skravl, som vi ikke altid vidste, at vi havde brug for. Hvad er det, der får de her dårlige reklamer til at virke? Det ved du, Claus Skytte. Det gør jeg. Godmorgen og velkommen til. Tak. Vi har hævet nogle eksempler ud på nogle tv-reklamer, nogle af dem, som vi altid ser i tv, som vi skal kigge lidt nærmere på. Og jeg synes egentlig bare, vi skal kaste os over dem med det samme. Lad os starte med en reklame, som du synes faktisk virker. Lad os prøve at se den her. Jeg er super tilfreds. I har faste lave priser uden grimme overraskelser. Jeg kan tale mig hæs, jeg kan sms som en teenager. Det er skønt. Fedt, du er glad for Unfone. Fedt, du er glad for Unfone, bliver der sagt i den her, Claus. Hvorfor er det den kom her reklame? Kom du til at sige, at jeg var glad for den? Kom jeg til at sige det? Ja, jeg synes, den er et fantastisk lavpunkt, men på en måde er den også genial. Og måske er det en, der er en gave for kultstatus. Det er sådan, at hvis vi tager lidt reklamehistorie kort, så starter det for cirka 2.000 år siden, hvor folk står og siger, køb bananer, 10 for en daler i Rom. Og de siger det mange gange, køb bananer, 10 for en daler, køb bananer, 10 for en daler. Det kaldte man reklamo, at råbe højt gentagende gange. Og man kan sige, Lars Bum tænkte her, den råber jo ikke bare, den skriger til himlen. Der er jo, den skriger til himlen med, vi tror ikke på, at han tilfældigvis har været ude at løbe, og så var der tilfældigvis et kamera der, og så blev han tilfældigvis ringet op, og så var der tilfældigvis også et kamera hos dem hos Unfone, og så sagde han tilfældigvis lige de her ting omkring det. Så det er så mega utroværdigt, men til gengæld så råber det rigtig højt, så man kan slet ikke komme af med det igen. Så det er derfor, den virker, fordi vi bliver bombarderet med den på alle ledere kanter. Det er kitsch, altså det er en helt ny måde at lave. Altså kitsch kommer fra tysk og betyder at skrabe skrald sammen. Og den det tror jeg, Lars Bum, han bliver utrolig glad for at høre. Ja, men måske netop fordi han er så utrolig uærlig, at alle ved, at det her det er løgn, at det gør, at vi slet ikke kan slippe den. Vi skal se et bud på en reklame mere, og det er faktisk en, som man godt kan sige, der har dannet lidt skole. Prøv lige en gang at kigge med her. Goddag, jeg hedder Lars Larsen, og har Jysk Sengetøjslager. Jeg vil give dig et tilbud. 2 dyner og 2 puder. 9,99. Og så er den naturfyldt. Nu skal jeg passe på at komme til at sige for tidligt, om du er pjattet med den eller ej. Jeg er pjattet med den. Godt, det, er et stykke reklamehistorie der. Det er første gang, tror jeg, at der er en mand, og ikke bare mand, men direktøren, der kunne hjælpe med at gå på skærmen. Ikke noget med flotte damer eller søde hundevalpe eller katteøjne hos små baby eller sådan noget. Her er simpelthen en mand, der går frem og siger, jeg er direktør for det hele, jeg har en god pude til dig, den er billig. Det var aldrig set før, og lavet en helt ny stil. Og i modsætning til den, som vi så før med Lars Bum, synes du så, at denne her, altså den er troværdig? Hvor Lars Bum er løgn hele vejen igennem og slet ikke lægger skjul på det, så er den her fuldstændig sand. Den er simpelthen så ærlig, så hudløs ærlig, at der ikke engang er noget sjov spas eller skønhed. Det er bare et godt tilbud. Det, der er sammenstemmende for de reklamer, vi snakker om nu, det er jo, at de bare vil sælge noget billigt. Det vil sige, at de skal ikke bygge noget op, de skal ikke bygge troværdighed eller værdi eller bløde ting op omkring en ting. Det skal bare sælge hårdt. Så selvom der ikke er brugt flere millioner kroner på reklamebudgettet, så virker de alligevel? Jamen tværtimod, der var ikke brugt en disse. Altså, der var ikke engang skuespiller, for det var direktøren selv, der gik frem. Det var genialt. Lars Larsen, han har måske været grundskole for nogle reklamer, som er kommet senere hen. Nemlig damen, som vi talte om tidligere, nemlig Biva-damen. Prøv lige at kigge med her. Så er Biva klar med endnu et forrygende udsalg. For eksempel denne smarte metalseng til kun 6,99. Vores 30 butikker er fyldt med masser af gode tilbud. Vi ses i Biva. Vi ses i Biva. Hvad er det, hun har gang i her? Jamen, det er en ny Lars Larsen. Det er en Lars Larsen 2.0. Hun er også i familie med ejeren. Jeg tror, det er datteren. Og hun fortæller tingene fuldstændig ærligt. Og jeg har en forkærlighed, et ømt punkt for de her folk, der bare går ud og siger tingene, som det er. Og det ligger ikke skjult på noget som helst. Dette er billigt, og det er mig, der sælger det, og tro på mig. En anden reklame, som vi skal komme ind på nu, den minder faktisk lidt om den første, som vi så med Lars Bum. Det er de her reklamer, hvor der den er... Den der ting er jo også genial. Det er jo et logo i sig selv. Det er jo ligesom Nikes swoosh, den der måde at lave logo på. Det er vidunderligt. Hvad mener du? Hvor hun gør sådan der? Ja, præcis, fordi alle ved, hvad det er. Du behøver ikke engang at sige det. Du kan bare gøre sådan, og så ved man det, Biva. Det er genialt. Det er rigtigt. Lotte Heise,
Hun er med i en reklame, også ganske ligesom Lars Bum. Det er det her med kendte mennesker. Lad os lige prøve at se, hvad det er for en reklame, vi tager. Tænder den her basnavs og værpletter. Ind med tøjet. Så en skifuld vanish. Ved hver vask. Ja, for en sikkerheds skyld. Og jeg tager en slapper. Et smukt syn, ikke? Se, vanish vandt kampen mod pletterne. Og man kan lide den eller ej. Hvad betyder det for et produkt som Vanish, at Lotte Heise gider at stille op til sådan en reklame her? Eller omvendt. Altså, måske når man når en kendtesfaktor, så er det okay, at man får sindssygt mange penge for at lave et eller andet lort i en reklame. For det gør jo rent faktisk, at Lotte Heise kan tage til Maldiverne med familien og hygge sig, i stedet for at skulle nøjes med at tage til Thailand så til alle de andre danskere og gå og høre folk sige, at der går Lotte Heise. Så man, når man ligesom når et eller andet sted op i fødekæden, så har man lov til lige at score kassen på at sige sådan noget. Men tror vi på hende i den her reklame? Overhovedet ikke. Ikke et øjeblik, men vi tror på Lotte Heise. Altså, hun er jo et ikon. Men vi tror ikke på produktet? Nej, bestemt ikke. Okay. Vi skal prøve at se den sidste reklame. Det er en ørehænger, og du skal lige kigge med her. Men vi har også mange andre tilbud. Som for eksempel 400 gram hakket økologisk oksekød for kun 30 kroner. Ja, du hørte det rigtigt. 30 kroner. Føtex er sej. Vi gør mere for dig. Det er jo altså en af dem, jeg har grint rigtig mange gange af. Hvorfor er det, denne her den virker, og du er pjattet med den? Ja, jeg er pjattet med den. Det er også kitsch, men det er kitsch med selvironi. I forhold til Lars Bum, hvor der overhovedet ikke er nogen selvironi, så er der her en selvironi. Vi ved godt, at han ikke kan komme til at sige, vi ved alle sammen den her ting om værsefødder, at det er lidt svært at skrive sange og sådan noget, men her går det jo helt galt, da det skal laves et helt tilbud i løbet af en linje. Og det er det sjove, og samtidig er det geniale ved det, at man rent faktisk lytter efter, hvad tilbuddet er. Fordi man skal høre, man kan skal se, om man kan nå at få det med, ja. Så Claus, hvis vi kort skal konkludere noget på de her utrolig billige reklamer, hvad er det så? Ja, billige eller dårlige reklamer eller gode reklamer, jamen det, der handler om for jer, det er jo, at nogen gider at se jeres reklameblok. Og det er de gode reklamer, der virker, hvis de er smukke og dejlige og skønne og sande og sjove og alle de her ting. Men de dårlige reklamer er også skønne, fordi de giver os noget fælles at hade. Og det at have noget fælles at hade, gør vi rent faktisk gerne vil se dem. Dem, der er de dårlige reklamer, er i virkeligheden dem indimellem, som man ikke lægger mærke til. De ligegyldige reklamer. Og lad os bare slutte på det. Claus, tusind tak, fordi du kom. Bedsteforældre er fantastiske, særligt hvis man har nogen, men det er jo altså ikke alle, der er så heldige, at de har forældre, som de kan give videre til deres børn som bedsteforældre. Og er det så for eksempel en god idé at smide en annonce i den lokale avis og søge efter reservebedsteforældre? Ja, det har du en mening om, Lola Jensen. Godmorgen og velkommen. Tak skal du have. Vi har fået et brev, eller du har fået et brev fra en seer. Og det lyder sådan her. Vi er en familie med en mor, far og en lille datter på 16 måneder. Min mands forældre lever ikke mere, og jeg selv har ikke kontakt med mine. Vi har derfor forsøgt at få nogle reservebedster til vores lille datter, og der er et par, der har henvendt os til os. Det er vi jo rigtig glade for. Men hvordan skal vi gribe det an? Det er jo ikke bare lige sådan at få fremmede mennesker ind i sit liv, hverken for dem eller for os. Og så skriver afsenderen her. Jeg er selv blevet udsat for seksuelle overgreb som barn, og derfor tænker jeg jo hurtigt det værste, selvom jeg godt ved, at det skal jeg ikke. Men vi har brug for råd til, hvordan vi får nogle søde bedsteforældre til vores lille pige. Kærlig hilsen, familien på 3. Det er jo en ret tung bagage, den her mor har med sig. Hvad skal de stille op med den? Hun skal i hvert fald starte med at blive rigtig stolt af sig selv over sin stærke evne at tænke og tanke, at sende brev ind og gøre opmærksom på, at lige nu er jeg bekymret. Ikke? Hun har faktisk en utrolig forældreevne, fordi det, hun gerne vil, er jo at beskytte sin datter. Og det signalerer, at det her det er rigtig godt for barnet, at hun passer på hende. Men hun skal også prøve at komme videre, fordi uanset hvad man oplever i sit liv, så må man sige, jamen, jeg skal passe på, at jeg ikke bliver ved med at bære spøgelset, have skeletter i familien, som bliver ubønhørligt gentaget generation efter generation. Ikke? Så har du haft et barn, der er i familien, der er blevet trafikdræbt, så kan de øvrige børn, du skal selvfølgelig komme dig selv, og det må du få hjælp til fra en psykolog osv., men de øvrige børn skal jo ikke pakkes ind i vat og bomuld. De skal have lov at cykle, og selvom du ikke har oplevet det, så vil du frygte som forælder det der forfærdelige opringning, hvor du ligger, bare det ikke er mig, der skal, at politiet banker på, eller der er sket et eller andet. Ikke? Så uanset hvad man har oplevet, så må man arbejde med at sige, de her oplevelser, jeg må prøve, om jeg kan lægge dem fra mig. Jeg har haft en kæreste, der har forladt mig. Jeg er blevet svigtet. Siger du til en ny kæreste, du rejser garanteret fra mig igen, så bliver han jo træt af at høre det, og så kommer det jo til at virke. Så kom videre for spøgelserne, arbejde sammen med en psykolog, og få det på plads, så ikke det ligger og ulmer hele tiden. Så det var den første del, men ja. Så er der jo det mere overordnede spørgsmål. Er det en god idé at få et par reservebedsteforældre til sine børn? Fordi det er jo i det her tilfælde nogen, som børnene aldrig har mødt før. Ja, det er altså en rigtig god idé, fordi du bliver jo også aflastet selv. Jeg vil bare lige sige en ting, for nu sagde du lige, at den kan jeg ikke engang huske, vi lige har haft snak om, det der med at sætte et opslag i avisen. Fordi der kan jo være hvem som helst, der henvender sig. Jeg ved, i masser af byer, der er noget, der hedder børns voksenvenner, og
for at blive medlem af den forening, der skal du jo indsende en straffeattest og så videre, så du kan være sikker på, hvad det er for nogle folk, der kommer. Men møder du nogle søde naboer eller et eller andet på din vej, som du har tænkt, ej, hvor er det bare nogle dejlige mennesker, som har lyst til at komme ind og være en del af en bedsteforældrerolle, så sig dog endelig ja. Men opslag hen i supermarkedet eller i avisen, det er lidt voldsomt, også specielt, når hun selv har haft de der oplevelser. Det andet vil sortere det lidt, at hun går en slagen god vej. Men når nu de beslutter sig for, lad os så sige, at de har fundet dem på den slagende gode vej, som du foreslår, det er måske nogen, de kender, det er måske nogen, de har fået gennem et andet netværk. Ja. Hvordan skal de så gribe det her an? Fordi hun skriver i morgen her, det er jo en lidt svær situation. Ja, altså, vi skal have nogle mennesker ind i vores liv, som vi ikke kender. Ja. Det er jo også svært for dem. Nu har hun arbejdet alt det andet væk, så hun giver lov til, når hun sidder der, at hun ikke ser alle spøgelserne. Det vil sige, hun kigger, når man skal have et nyt menneske ind i sit barns liv, en ny voksen ind i barnets liv, så ser du an, da du startede med dit barn i vuggestue, hvis du skal have en god ven til at passe dine børn om aftenen, alle steder, hvor du skal bruge en barnepige, hvis du har en 19-årig pige, der skal komme, en skolepige og hjælpe til efter skole, så skal de jo komme der rigtig mange gange. Og så synes jeg faktisk godt, at man må være utrolig grundig der at sige, vi vil gerne have besøg 8-10 gange, 12 gange, 16 gange, sådan så at barnet kan lære de her mennesker rigtig godt at kende. Og i det samvær, der sidder du jo simpelthen med det skarpe lup på og kigger, hvordan gebærder de sig, hvad gør de med mit barn? Så er de helt sådan, hvor siger de tre småk her, du skal da have, når du er på besøg og så videre. Eller hvordan agerer de? Og så kan du jo mærke der, om det er et menneske, du kan have tillid til. Og barnet signalerer jo også en anden vej. Men der er jo også forskel på, hvad forældrene får ud af det her, og hvad barnet får ud af.